Forklar forskellen på en stærk og en svag syre. En stærk syre har en lav pH-værdi og en lav pKs-værdi. pKs-værdien ses her i skemaet. En syres styrke bestemmes ud fra, hvor meget den reagerer med vand. Eksempelvis saltsyre, som reagerer fuldstændigt med vand, er et eksempel på en stærk syre. Det kan man også se ved, at saltsyres korresponderende base, klor, er meget svag og har en meget høj pKb-værdi. Som nævnt før, så er saltsyre og klor et korresponderende syre-basepar. Det korresponderende syre-basepar er de stoffer, der i reaktion med vand afgiver eller optager en hydron. Og i det her tilfælde, der afgiver saltsyre, eller saltsyre optager en hydron fra vand, hvor saltsyre afgiver en hydron og bliver til klor i opløsningen, og hydronen bliver så afgivet til vand, og der opstår så oxonium-ioner. Og denne ionisering, den vil så være tæt på 100%, og derfor er saltsyre en stærk syre. I tabellen, der kan man sådan se parne over for hinanden, de korresponderende syre-basepar, og de er så angivet med syrestyrkekonstanten eller basestyrkekonstanten. Og der kan man jo også se, at stærke syrer, som er her, har svage korresponderende basepar, hvorimod at stærke baser har svage korresponderende. Altså svage baser har stærke baser har svage korresponderende syre. Der er nogle stoffer, som både kan reagere med som syre eller base i reaktion med vand. Disse kaldes amfolytter. Der er flere amfolytter i skemaet. Som et eksempel kan nævnes fosforsyre. Den er her. Fosforsyre kan både afgive og optage en hydron, og er derfor en amfolyt. Bikarbonat kan også både afgive og optage en syre. Afgive og optage en hydron. Hvis vi kigger længere nede på kurven hernede, så kan man beregne syrenes styrkekoncentration ud fra grafen. Og det kan man gøre ved at finde halvekvivalenspunktet, som er her, hvis det er en svag syre. For der vil være lige store stofmængder af syre og base. Forholdet vil være 1 til 1. Og så kan man efterfølgende aflæse værdien på y-aksen som pKs. Og med pKs kendt kan syrens koncentration udregnes. Ligesåvel som ved en stærk syre kan pH aflæses ud fra antallet af milliliter, og så kan syrekoncentrationen udregnes ved at tage minuslogaritmen af antallet af oxonium eller stofmængden, antallet af oxonium-ioner, som vil være lig med basens styrke, og hvis man tager minuslogaritmen af den, så vil den være det samme som CS. Og som jeg nævnte før, så kan man finde pKs ved at aflæse pH-skalaen for halvekvivalenspunktet. Hvorfor at etansyre så har en højere pH-værdi end saltsyre i omslagspunktet? Jamen, det er fordi, der titreres med en stærk base, og så vil omslagspunktet for etansyre være højere, da der vil sådan forekomme en basisopløsning. Og det er fordi, der er et meget lavt indhold af oxonium-ioner i opløsningen, og at der allerede vil være opnået ekvivalente mængder ved halvekvivalenspunktet.